Ja, jeg står her med den fysiske træner i Odense Bulldogs, Søren Jakobsen. Og Søren, hvad er rollen for en fysisk træner? Jamen, rollen for en fysisk træner i Odense Bulldogs, det er, at jeg starter selvfølgelig i maj måned, hvor vi starter op på sommertræningen, og så bygger vi op over hele sommeren der, muskelmæssigt, og selvfølgelig en masse styrketræning, men også en masse eksklusiv træning med løb med slæder og hop og intervalløb og så videre. Det kører vi med hele sommeren. Og prøver så vidt muligt at holde os til nogle hockeyrelaterede øvelser. Så de muskelgrupper, at vi bruger, når spillerne skøjter, det er dem, vi også træner med hele sommeren. Så går vi ind i sæsonen, der er jeg selvfølgelig med også. Off-ice-delen selvfølgelig. Der har vi jo, da jeg er ude dagligt, når de har været på is, så tager vi en time til at lande ned i styrken bagefter. Eller ude at løbe, eller hvad vi nu finder på. Så det er stort set min rolle sådan off-ice. I sæsonen er jeg så også med omkring kampene, hvor jeg jo pakker tasken med redskaber frem og tilbage, når vi skal varme op. Så vi er ordentligt varme, så vi forebygger skaderne. Og så under kampene, der tager jeg lidt noter, og hvis der er nogen, der kommer galt et sted, så kommer jeg med en ispose, eller hvad vi finder ud af. I år, der ser det ud til, at formen den er stigende ind mod playoff. Hvor, har I gjort noget anderledes end sidste år, hvor det ikke lige frem var det samme tilfælde? Off-ice-mæssigt, så har vi, men det er jo lidt en hemmelighed. Vi har fokuseret meget på det eksplosive træning, off-ice. Det har vi så haft sådan en rimelig god held med, synes jeg. Så lidt anderledes har vi gjort det. Det er jo så fysioterapeuten Rasmus Holst og Jakob Larsen og mig, der har sat det der sammen. Og det synes vi egentlig, det kører egentlig fint. Er du hård ved spillerne, når du har den fysiske træning med dem, og nogen mere end andre? Det skal jo næsten spørge spillerne om, men nogle gange kan man godt stille nogle krav, og det er jo ikke for min skyld, det er jo for spillernes skyld, og vi skal præstere. Jeg står så for, at de jo skal præstere fysisk, og det synes jeg, vi har god held med. Efter nogen spiller specifikt, det kan godt være, at der er et par stykker, jeg skal nappe lidt mere i den nederste del af ryggen. Og så vi lige går til holdet. Nu er I en direkte duel med Herning om at komme på fjerdepladsen. A-point, og der mangler to kampe. Betyder det meget, at man slutter 4 eller 5 med den grundsag? Altså, det er jo ikke lige mig, der sådan skal stå med det svar, men jeg synes jo, at det er jo altid en fordel at have hjemmebanen. Det synes vores direktør i hvert fald også pengemæssigt. Men altså, for mit eget vedkommelse, om vi slutter 4 eller 5, jeg er jo ikke ligeglad, men jeg tror på, at det skal nok gå. Har du en ønskemodstander i kvartfinalen? Nogle hold har man det bedre med end andre, og så videre. Har du en ønskemodstander? Jeg ved ikke. Nej, jeg har ikke nogen speciel ønskemodstander. Jeg tror bare, vi skal tage den, som den kommer. Hvad betyder det for en klub som Odense, at der er en tv-serie, der kører, som bliver lavet over en hel sæson, som man kan se på en sportskanal? Det betyder selvfølgelig en del for klubben og for vores sponsorer. Det er jo klart, kommercielt, der er det jo en klar fordel. Man skal selvfølgelig lige vende sig til, at der er kameraer med hele tiden. Og det kan man jo også godt se, hvis man ser de der udsendelser, at der bliver jo også sagt nogle ting, som man måske ikke lige hører altid. Og jeg kan da godt forstå, at folk synes, det er spændende at ligesom komme bagved og se, hvad der også foregår der. Men i bund og grund, så er det egentlig meget sjovt. Altså. Er det et helt realistisk billede af det, man ser filmet? Eller er der lidt, der er taget på, og altså lidt redigeret? Nu er der et kamera. Jeg håber, der er noget, der er redigeret i hvert fald. Altså synes jeg, det giver grundlæggende et godt billede af, hvad der egentlig foregår. Ja. Godt. Men tusind tak skal du have, og held og lykke med det videre forløb. Jo tak. Selv tak. Ja, jeg står her med Mads Skorup, og det er dagen før, I skal ud og møde Sønderjyske. I har 4 sejre de sidste 5 kampe. Hvad er det, der gør, at det kører for holdet herop til slutspillet? Jo, men vi har haft meget fokus på det defensive her det sidste stykke tid. Det har været meget svingende i løbet af sæsonen, men det har været et stort fokuspunkt for os, og det virker som om, at vi
minuskampen mod Frederikshavn og fået bedre styr på det. Det gør en stor forskel på os, for os, og vi, ja, vi arbejder ikke så meget med hovedet og armen længere. Det er mere velovervejet det hele, synes jeg. Nu har I så Sønderjyske hjemme i morgen i en kamp, der kan blive virkelig kog på begge hold, har virkelig noget at spille for, og så en tur til Herlev. Hvad skal gå op i en høj enhed for at blive nummer 4 nu for jer? Jo, men selvfølgelig, fjerdepladsen ville da være dejlig at få, men det er vigtigt, at vi bare spiller to solide kampe nu her, og så ser vi, hvor langt det rækker. Men fortsat fokus på defensiven, og så ser vi, hvor langt det rækker. Nu, hvis man ser på det, hvor vigtigt er det, du siger selv, fjerdepladsen ikke så vigtig igen, men det må være en fordel for selv at have hjemmebane, og så i hvert fald også være sikker på at undgå at blive taget af et af de øverste hold. Jo, men som sagt, det vil selvfølgelig være rart at have den der hjemmebanefordel, men når det så er sagt, så kommer hjemmebanefordelen sandsynligvis først i spil i kamp 7, ikke? Det er langt ud i fremtiden, og ja, det handler om, når vi når dertil, og ligesom slutspillet skal du være klar, uanset hvad, om du er hjemme eller ude. Så det er måske mere en økonomisk ting end en sportslig. Hvis man kigger på alle spillerne i ligaen nu, har du en spiller, der du lige nu synes, der er den bedste i ligaen? Jamen, jeg synes jo, vi har en dygtig målmand her. Han har gjort det rigtig godt på det sidste. Om han er den bedste spiller i ligaen, det ved jeg ikke, men han gør det godt. Nu har vi lige snakket med den fysiske træner Søren Jakobsen, og vi spurgte ham, om han var hård ved nogle gange nede i kondirummet, når I ude og have hård fysisk træning, om han var hård ved nogle spillere end andre. Der sagde han, at vi skulle selv snakke med jer selv. Så spørger jeg dig, er han hård ved og nogen mere end andre? Han er hård om sommeren, end han er i sæsonen, men der bliver vi også kørt hårdt. Her i løbet af sæsonen synes jeg egentlig, han er meget god til at afbalancere det, sådan så vi er mest friske her, til, når vi skal udspille. Godt, men tak skal du have. Held og lykke med de sidste kampe. Det var slet.